musikken flyder helt i top. Puller, giv mig en job. Jambler, mixer rytmen op. Op med hovedet, vand til under brønden. Blot de blomster op. Pigerne, de gør det hop. Op og ned til væk, din krop. Down til kælder, pumping chef. Skub til taget, skub der. Lassen op med alt det nok. Jeg mixer med at rende klap. Vaklerne, de går om, så slag de tænder jagten op. Stuehalberen eller by. Der gør jeg det lyse. Sikke hvad der rapper op. Jeg magter, at de skal bruge. Vækker rapper lige nu. Den danske masse følger frem. Vi var kaniner, Chino, Natasha eller Big Star. Giv mig energi, rækker flyder over hele byen. Giv mig energi, træne lakken over søg til byen. Giv mig energi fra bassen, rocker på nyt for mig håndrig. Giv mig energi, så giv mig rocker, danser for fanden. Giv mig energi, rækker flyder over hele byen. Giv mig energi, træne lakken over søg til byen. Giv mig energi fra bassen, rocker på nyt for mig håndrig. Jo, nu må jeg lige hjælpe mig lidt her. Mere energi, giv mig mere energi. Kan I ikke sige sådan der? Jeg skal skru lidt ned, så jeg kan høre, hvad de siger. Skru lidt ned, nu. Og giv mig rock, og giv mig dans, og lad mig challenge igen. Den er også lidt svær, når vi er udenfor, men det er okay. Siger sådan her. Ligesom noget naturlighed, respekt for folkets ord, der vil tage vis. Det er verdens frihed, og høflighed giver verdens folk. Egentlig snakker krig i blok, der trækker alle andre ned. Enten er du med i kampen, ellers er du også imod. Tiden er det skifter, mentaliteten er ældre. Hvis man ikke hvis du bruger, det er du skyld kæmper. Depression er reaktion på splittede nationer. Der sejler hovedløst afsted uden en styrmand, der bruger sig tænker. Giv mig positiv, vind det rene sejl for dig. Masser plads på jorden, for til dig er mig derfor. Men jeg ikke forstår, hvad de kan bære sig. Så giv mig positiv energi, nu synger jeg. Giv mig energi, jeg kan flyde over hele byen. Giv mig energi, træne lakken, fuld af mig. Er det okay? Lyder det okay? Lyder det også? Jeg må også savne lidt den sidste år. Nå, skal vi spille en mere? Nå, jeg spørger ikke. Skal vi spille en mere? Ja, tak! Okay. Prøv lige at stoppe den her. Spurg dig. Jeg er lige nødt til at høre jer en gang. Er der nogen her, der støtter Christiania? Ja! Jeg ved godt, vi er udenfor, og folk får taget billeder med limousiner og alt muligt blade, men jer, der står dernede, støtter I også Christiania? Spil den der! Den her, den handler om at sige velkommen til Danmark og sige velkommen til Christiania. Og velkommen til alle dem, der ryger på fede! I fucking opturen, hvis I ved. Hver gang jeg åbner, under nævner snavn. Tænker man kan kolde straks, og lille klakker ryger blader. Jeg er en junkie, der aldrig kommer op, og han vil ryge, indtil hjernen siger stop. Men det er de der former, men der kan jeg holde op. Det er for mange, der snakker lort om ting, de slet ikke forstår. Jeg tror, Christiania er så meget menneske. Jeg skal på og lige på det røv, han vil have der skatter i grund. Så jeg tager ud på fristedet. Jeg får op i det fred, og der vil jeg ikke have det livet. Jeg må på stedet, hvor der er plads på stedet. Folk er åbne, og de skal være folket. Opmærksom på regeringsliv. Men der ikke er plads, at de kreative udgiver. Til dem, der tænker med sind og frihed. Jeg kan ikke gøre det, så vi stadig hjælp. Velkommen til stedet. Her hvor vi sætter ind i kæden. Og god efter det, vi skal blæde. Velkommen til stedet. Okay. Jeg ved godt, at vi er udenfor. Der står en her med fræs. Det er totalt lækkert. Og prinserne kører lige forbi før. Det var så fint. Kan I ikke lige hjælpe med at sige sådan her? Velkommen til staden. Ej, I skal først sige det nu her. Er I klar? Her! Jeg skal ikke skrue op, for jeg skal høre det. En gang til. Sig det der. Velkommen til staden! Her hvor vi sætter ind i gaden. Og god hasten heldig sig. Ej, men er det sniger? Jeg vil lige sætte en lille skud til Sasha Holten. En helt unik energi. Mens politik er ganske fri for empati. Der er ingen fli, alkoholiker og skabsryger vælger ty. Så får vi gang i har hvis noget vi skal sige. Rødvin og piller, hele landet chiller. Istegade bliver vildere, og flere sniffer kokain. Og det er lige fra Darfur til Berlin. Et jomfrit røgmarked er en lille sjælden ting. Vi tager noget løn om til fornuft og prøver at fatte. Staden den er fin, og de vil aldrig kunne erstatte. Regeringen blev til grin fra den dag, de forsøgte at besætte det. Vi bliver ved med at grine og ryge den fede, så lad noget fucking lad vi